sammen. Det er blevet tid til, at jeg skal have trukket en vinder af mine 700 abonnenter skråstreg fødselsdags giveaway, som jeg satte i gang for en uges tid siden. Jeg vil lige hurtigt sige tusind tak til alle jer, der har deltaget, alle jer, der har sendt søde kommentarer, alle jer, der i går skrev tillykke med fødselsdagen på forskellige platforme. Det betyder rigtig meget for mig. Jeg har fået skønne kort, jeg har fået mange søde beskeder, så tusind tak for det. Jeg vil også sige rigtig mange gange tak til alle jer, som der er både gamle og nye abonnenter her på kanalen. Der er kommet rigtig mange nye til den sidste uges tid, og det betyder jo, at der måske snart kommer en giveaway med 800 abonnenter, så det kan I jo så glæde jer til. Jeg har gang i en hel masse spændende ting her til YouTube og til alt det her kreative generelt, så jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer, hvad jeg har fundet på det kommende stykke tid. Allerførst så vil jeg lige hurtigt sige, inden jeg trækker vinderen, at jeg kontakter vinderen direkte. Men hvis du har et profilnavn her på YouTube, der ikke svarer til dit rigtige navn, altså hvis du har et eller andet kælenavn her på YouTube, så vær lige opmærksom, fordi så skriver jeg til dig en kommentar på YouTube. Og så skal du altså selv lige være opmærksom på at hjælpe med, at vi kommer ordentligt i kontakt med hinanden, så jeg kan få et præmie afsted til dig. Jeg har min telefon liggende her, og har videoen her. I kan se, der er kommet 308 kommentarer. Så jeg trykker på kommentarfeltet. Og så tænker jeg bare, at jeg kører. Lidt frem og tilbage. Så på et eller andet tidspunkt, så tænker jeg, så siger jeg stop. Vi kan sige 3, 2, 1. Nu. Der. Det var Mona Knudsen, som har skrevet fed præmie med, måtte gerne lande her hos mig, og stort tillykke med begge dele. Tusind tak, Mona. Så, Mona Knudsen, jeg prøver lige på at kontakte dig, enten på Facebook eller så her på YouTube, så du må gerne lige holde øje. Til alle andre, tusind tak, fordi I deltog, og glæd jer til den næste. Jeg har en lille idé om, hvad den næste giveaway skal være med, så det kan I jo holde lidt øje med. Som altid, meget gerne både like og kommentere og dele og abonnere her på kanalen. The more the merrier, så jeg er glad for hver enkelt af jer. Så tusind tak, have en rigtig dejlig dag. Vi ses igen. Hej hej!